Her står vi, præcis som for 25 år siden, og siger ja til hinanden og kærligheden. Jeres kærlighed er bygget på humor, ironi, sammenhold og tryghed. I har været hinandens faste holdepunkt på godt og ondt, og I har været hinandens livsvidner gennem mere end 25 år. Jeres kærlighed stopper ikke ved hinanden. I har altid været gavmilde med jeres omsorg, både over for os og dem omkring jer. I er de bedste forældre, og nu også de mest fantastiske bedsteforældre. Noget af det, der virkelig kendetegner jer, er jeres kærlighed til naturen. Da vi var små, tog jeg os med på campingture og ferier til Fejø, Sejerø og Bornholm. I elsker både vand og skov. Faktisk så meget, at I har valgt at fælde 20 kubikmeter af skoven i jeres pris, for at tage den med hjem til jeres egen have. I har altid været vores faste støtter. Når vi har stået over for store valg i livet, har I været der. Uden at dømme eller stille spørgsmål, men blot med jeres ubetingede opbakning og fået os til at tro på os selv. Støtten har været med til at give os vores studenterhuer på hovedet og eksamenspapir i hånden. I har støttet os, når det er gået godt, men også når vi har været kørt ned mentalt. Eller en gammel dame. Retfærdighed er også en kerneværdi for jer, som dengang i Østrig, hvor vi alle tre fik valget mellem et skateboard og en isdessert. Jeg valgte et skateboard, og pigerne valgte en isdessert. Vi syntes dog ikke, at jeg skulle snydes for isen, så I købte også en til mig. Marie og Karoline fik dog ikke et skateboard, efter at have spist deres is. I har altid gået meget op i traditioner. Særligt fødselsdagstraditioner, hvor man kunne være sikker på at blive vækket med fødselsdagssang og morgenmad. Det kunne være svært at se, hvem der havde fødselsdag, fordi vi alle sad med gaver om morgenbordet. Det var med til at gøre, at vi altid glædede os til hinandens fødselsdage. Vi fik endda lov til at bidrage til planlægningen af hinandens fødselsdage. For eksempel, da Marie planlagde skattejagt, hvor en del af mine venner fik lov til at tyre flødeboller i hovedet på hende og hendes veninde Alma. Nogle andre traditioner, der også er vigtige for jer at holde fast i, er på ferie. Her skal der altid snydes isdesserter, og alle shoppingcentre skal besøges. Også når man er i Tyrkiet i 40 graders varme og skal besøge The Big Shopping Center, som viser sig at være 2 minutter ved siden af hotellet. Og ja, vi valgte simpelthen at tage en taxa derhen, fordi vi havde ledt i 2 dage efter det, og kunne ikke forstå, at det måtte være det store shoppingcenter. I er nogle kæmpe livsnydere. I ved præcis, hvordan man skaber hygge og nyder livet. Om det er med et godt glas vin, en isdessert eller et par klistermærker fra Post Danmark Rundt. Jeres gæstfrihed og varme har altid gjort, at alle følte sig velkomne og trygge i jeres selskab.
Nu må det være tid til, at I skal slappe af og oprettes. Vores gave til jer er derfor en overnatning på Kurhotel Skodsborg med spa, en treretters middag med vinmenu og selvfølgelig morgenmad. Stort tillykke med sølvbrylluppet.